I dag er der lørdag den 24. januar, og her i Danmark der er det fortællingens dag til ære for folkemindesamleren Evald Tang Kristensen, og derfor vil jeg læse en historie. En af de historier, han har nedskrevet, og det er husmand Morten Sørensen i Tørring, der har fortalt ham den. Og historien hedder Hanses Lykke. Der var engang en mand og en kone, der havde en søn, der hed Hans. Han havde ord for at være sådan ikke rigtig klog. En dag hørte han, at folk kunne opnå lykken, hvis bare de greb den i rette tid. Det gik han og tænkte over, og en dag så sagde han til sin far og mor, at nu ville han ud i verden og finde sin lykke. Ja, som du vil, sagde de. Han fik nogle skillinger, og så pakkede han sammen og tog afsted. Han gik i mange dage, for han gik og drev sådan lidt omkring. En dag kom han ind på en herremandsmark, og i det samme kom herren selv kørende fra byen. Han så, at der gik en mand på hans mark og greb frem for sig med begge hænder, som om han greb efter noget. Men han fik ikke fat i noget af den gode grund, at der slet ikke var noget. Så sagde herremanden til sin kusk, at han skulle køre vognen hen til den fyr, for ham ville han snakke med. Da han nåede hen til Hans, spurgte herremanden, hvad det var, han gik efter på den måde. Ja, altså Hans havde jo hørt, at der var lykke for enhver, når bare man greb efter den i rette tid. Og nu syntes han, at han kunne se den. Men når han ville gribe efter den, så var den væk igen. Har du ikke lyst til at følge med mig hjem? Så skal vi nok prøve, om vi kan finde lykken. Jo, det vil Hans gerne. Han satte sig op i vognen med god fortrøstning, og det kørte hjemad til herregården. Herremanden ville have ham til at være røgter for kreaturerne, men nogle gange så skulle han også med ham til byen. Det skete mange gange, at Hans fortalte herren ting, som han havde hørt, men herren ikke. Derfor mente herren, at Hans nok var klogere, end han lod til. Ja, måske endda klogere end ham selv. Som tiden gik, blev herren mere og mere glad for ham, for Hans, han var en karl, han kunne stole på. Det traf sig engang, at de skulle til markedet, for de manglede nogle heste. Herremanden sagde da til Hans, nu skal du prøve at købe 6, og så vil jeg selv købe 6, og så vil vi se, hvis der bliver de bedste. De gik omkring og så på heste og gjorde deres indkøb. Dem herremanden købte var nogle gode, fede heste, og dem gav han mange penge for. Hans derimod gav ikke en tredjedel af den pris for de heste, han købte, for de var mere magre. Da de var færdige med deres handel, tog de hjem og fik hestene i stalden. Men inden et halvt år var omme, der ville enhver give meget mere for de heste, Hans havde købt, end for herremandens. Sådan var det ved enhver lejlighed. Hans var altid klogere end herremanden, og det endte med, at når der skulle foretages noget, skulle herren altid hen og høre Hanses mening først. Så en dag fandt herremanden ud af, at han ville giftes, for han var nemlig ugift. Og det ville han også snakke med Hans om. I nærheden boede en provst, som havde 2 døtre. Og herremanden kunne godt lide dem begge 2, og vidste ikke, hvem af dem han skulle tage. Han sagde til Hans, de skulle derhen på besøg, at han skulle lægge godt mærke til pigerne, og bagefter fortælle ham, hvem af dem, der ville tjene ham bedst som kone. Det mente Hans nok, han kunne, der som en af dem virkelig var egnet dertil. Køretøjet blev gjort klart, og Hans kom som sædvanlig med som tjener. Da de ankom hos provstens, blev der taget overmåde godt imod dem. Provstens døtre kunne nok gætte, hvad herremanden havde i sinde, så den ene gjorde sig mere umage end den anden. De vidste, at han stod i høj kurs hos herremanden, og de gjorde begge, hvad de kunne for at behandle ham ypperligt. Han iagttog dem nøje, men han fandt ingen af dem videre passende for herren.
Men provstens kokkepige derimod, hende syntes han bedre om, og han snakkede ikke så lidt med hende. Da de havde været der et stykke tid, kørte de tilbage. Da de var kommet hjem, kaldte herremanden Hans ind til sig og spurgte, Nå, hvad synes du så om provstens døtre? Ja, de kan være gode nok, sagde han, men det var jo meningen, at jeg skulle sige, hvem af dem, der egner sig til at blive jeres kone. Og for at sige det lige ud, ingen af dem er passende for en herremand. Hvor skal jeg så finde en kone, spurgte herren. Ja, provsten havde en kokkepige. Hende skulle han tage, for hun var velegnet. Nej, lille Hans, sagde herremanden. Jeg har stolet på dig altid, og du er også klog. Men i denne sag tager du fejl. Nej, det var Hans vist på, at det gjorde han ikke. I skal gøre, som jeg siger. Ingen anden egner sig til at blive jeres kone. Han gik sin vej ind i den anden stue, og manden blev ene med sine giftermålstanker. Han kunne ikke rigtig slå det ud af hovedet, som Hans havde sagt, for han havde altid haft ret før, så noget måtte der jo være ved hans snak. Men lige meget hvor meget han tænkte og spekulerede, så syntes han, at det ville simpelthen være for galt at tage en simpel kokkepige. Og siden blev det alligevel efter Hanses hoved, og så blev brylluppet bestemt. Da alt var parat, og det kun manglede at indbyde gæsterne, spurgte Hans, om han måtte bestemme, hvem der skulle med til brylluppet. Lad gå, sagde herremanden. Du har bestemt alt det andet, så kan du bestemme det med. Han indbød provsten, hans kone og døtre, og kongen og dronningen, og alle deres børn og mange fra det kongelige hof. Da herremanden hørte, hvem han havde indbudt, undrede han sig over, at kongen og dronningen også skulle med. Men bryllupsdagen kom, og dronningen havde sendt en brudedragt, som bruden iførte sig på dagen. Da de kom til kirke og blev smidt sammen, herremanden og kokkepigen, og da alt var gået for sig, som det burde, tog de tilbage til bryllupsgården. Men dronningen gjorde hele tiden så meget ud af bruden, og det undrede både brudgommen og kongen sig over. Da de havde spist, spurgte kongen dronningen om grunden til, at hun gjorde så meget stads af den fattige bondepige. Jo, det skulle hun sige ham. Der var gang, kongen havde sagt, at en kone, der fik tvillinger, havde haft omgang med mere end en mand. Og derfor befalede han, at når det skete, skulle den ene tvilling slås ihjel. Så skete det, at jeg selv fik tvillinger, fortsatte dronningen. Og det var 2 kønne pigebørn, men jeg turde ikke beholde dem begge. Den ene fik jeg gemt væk hos en kone, der opvarmede og passede hende, indtil hun blev så stor, at hun kunne komme ud og tjene. Jeg har altid holdt til hemmeligt, for jeg var bange for, at hun skulle blive slået ihjel. Men det er hende, herremanden nu er blevet gift med. Da kongen hørte det, sagde han, nej, hun skal ikke slås ihjel. Den lov skal øjeblikkeligt ophæves, for den er forkert. Nu fulgtes kongen og dronningen hen for at fortælle det til datteren og lykønske hende. Herremanden blev ophøjet til hertug, men Hans fik herregården og blev forlovet med en af provstens døtre. Alle herremandens tidligere herligheder overtog han, fordi han havde rådet ham så godt. Der fandt Hans sin lykke. Tak fordi du lyttede.